Tillykke med oprykningen. Den succes, du har oplevet i den her sæson, hvordan kan du overføre den til det kommende U21 EM her i Aarhus? Jamen det er jo klart, altså, det er igen en masse selvtillid til holdet også, men også til mig selv. Og det er jo selvfølgelig noget, man kan tage med til det EM her, der kommer. Så det vil jeg helt sikkert. Ser du det sådan, at det faktisk har forøget dine chancer for at få plads i startopstillingen på U21-landsholdet? Det ved jeg ikke. Altså, det er, altså, hvis man præsterer, så er der jo chancer. Ikke? Altså, selvfølgelig holdet, der præsterer godt, og, så det øger også chancerne, det er helt sikkert. Og gør du det godt under U21 EM, kan du så også bruge det i forhold til næste sæson, hvor det lige pludselig hedder Superligaen igen? Ja, det er klart. Altså, det er jo... Altså, det er jo mod de bedste spillere, ikke? Det bliver de også i Superligaen igen, så man kommer op i tempo, kan man sige. Får mødt nogle gode hold og vender sig til tempoet igen.